The Records continues. For Jerry Bruckheimer, mand bag film som Con Air, The Rock og Armageddon, viser TV Danmark nu kæmpe succesen SUF, Special Ops Force. Special Ops Force er en elitekampgruppe, USA's regering tilkalder, når alt andet er gået galt. The orders are to terminate. De er de bedste af de bedste. I want you to find out what really happened. I can do that. Brad Johnson er leder af specialenheden, og superstjernen Dennis Rodman er en toptrænet jægerpilot, der kan kæmpe sig ud af enhver situation. Se action-serien SOF Special Ops Force hver onsdag 20.35 her på TV Danmark. Norris slår til tre fredage i træk på TV Danmark med actionfilmene To døgn i helvede, Oberst Braddock og Invasion USA. Se Chuck Norris i filmen To døgn i helvede på fredag kl. 20 her på TV Danmark.